så dum også. Ja, for det er døden, det der. Der var folk i alle rør. Du skal væk herfra. Højre, højre, højre. Der er ingen... Han kommer. Hello, baby. Hello, my friend. En slidt. Kom med mig. Der ligger 3 nok 2 nok over. Sådan, drenge. Sådan smut hedder det så. Okay, godt smut. Man kan sgu altid regne med dig. Ja, jeg skal lige loote Og lidt. kæft, hvor var det vildt, at... Smut! Nu får du mig. Der er et eller andet, der botfucker mig der. Nu er vi sgu out of gas. Ja, Okay. så er det godt, du bare kan holde stille her. Nu holder stille her. Og så går ind i bilen igen. Så kan den køre igen. Så, Kan man? Ja, Hvorfor? fordi jeg har fyldt den op. Åh, der er jævla. Jeg kan køre i helvede så. Hvad fanden er det? 416? Der var noget. Ja. Hold. Han er på min markering. Jeg er nede. Grev, du skal komme ned for helvede. Det er for sent, du sagde det. Du må klare dig selv. Ja, du skal da på stunden. Jeg kommer nu for fanden. Du skal tage mig op. Nej, jeg gider ikke tage dig op. Jeg skal have nogle kills. Bare ikke lige det højde. Så bliver jeg jo nødt til at sige shop. Løbet og spiller. Men nærmere mig dig, Velkommen her Sønderfans. til den sidste tirsdagsbar i universet. Det er din sydfynske venner og distyrke. Harske HB. Sønderfans, løber du derop og kigger? Det kan jeg godt. Der er en der. Ja, det er der bare også. Nej. Kom du der, Sønderfans. Jeg bliver nødt til at høre. Du har aldrig set, der er et hus her. Da. Der er et hus der. Det er du da ret i, smut. Ja. Jeg har aldrig set det hus. Man kan komme igennem her, det har man aldrig kunne før. Ja, nu siger du aldrig ret meget. Allah. Allah. Allah Akbar. Der er åbent hernede. Ja, pisse, jeg siger sådan der. Det kan man jo bruge mod mig. Der er Allah sagt. Allah sagt. Det har sagt. En fyns perker, der siger sådan der. Ja, sagt. Så Mark, pas nu på naboerne. Ja, hvor vinduet står åbent. Det er så godt, det her. En kald løgn. Vinduet bag mig, Det det. skulle utroligt, at der ikke er nogen af dine naboer, der har ringet til PET nu. Nej, Mark, nu synes jeg, du skal høre efter, hvad Storbror siger. Ja, bare se, så er det godt sagt der. Det er nemlig rigtigt, så kunne han sgu lære lidt. Jeg har aldrig nogensinde efter ham endnu. Nej, måske Ej, det er det, der hvor går er galt du hele henne? dit liv, Mark. Ja, lige præcis. Det er nemlig lige præcis, det er rigtigt, der er rutsigt. Det er godt smurt. Ja, det får du ham aldrig til at indrømme, men det er nemlig lige præcis rigtigt. Men så er det hvad det. fanden kan det næsten ellers Det er være? lidt... Ja, suppressor tog der rev, det er ikke. Ja, det kan godt være, men som jeg lige umiddelbart vurderer, så er du død. Ja, man kommer jo igen lige om 2 sekunder, forhåbentlig. Gør du nu også det? Ja. Så jeg regner ikke med det. Altså, nu har du jo ikke også til at holde røven op på dig, Mark. Smut, skal vi lige tage statsene? Smut. Ganger din stats skal vi ikke ramse op, for det er helt håbløst. Men Smut, skal vi lige tage statsene? Jamen, i de stats der finder du lige ud af, hvor mange at du har revived, og hvor mange jeg har revived. Så tager vi den derfra. Jeg reviver jo folk, og jeg smoker jo, og jeg spiller EMT-gear, bla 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 bla. Prøv nu lige at Det høre her. er Det er jo jo, som Karsten, det det er der. jo, det er jo et holdspil, Mark, det her. Det er jo ikke sådan noget ego, noget, vel? Det er rigtigt, Smut. Jeg bakker dig op, Smut. Det ved jeg. Ja, Hold kæft, get a room, I to. ja. Jeg kommer og henter dig nu, Pixie. Sådan. Jeg kan lide det. Jeg er klar, Smut, altid. Sådan. Det er fedt. 100, det er okay, Mark. 1 kill og 125 damage. Det er Hvad okay. Hvor mange har 2 du kills, revive dig? 3 og 3. Hvor mange har du revive dig? Jeg rent der revive dig, kan du Mig og Waggy. Mig og Waggy, hvad skal vi med jer? Hold nu kæft, nogle noobs. Nå. Det er 2 ud af 2, jeg er bedre end dig. Det er fint. Nu får du... Skal jeg prøve at spille med venstre hånd nu? Vi tager den lige, Mark. 0, 0, tager den lige, Mark. 0. Jamen, det er jo ikke sådan, at jeg render jo af revive og spiller EMT-gear hele tiden. Det er sgu sjovt. Det har jeg sgu aldrig set dig have i hånden, det der MTG. Det er sgu. Hvad laver du?
med panden? Hugger du mig ind med panden, eller hvad? Du er godt klar over, at alle min vest, den er røget nu, ikke? For helvede, og så kører Grexi galt. Men hvad er det for en amatør nu, det her? Han brænder, det gør han også. Han brænder. Han død. Sådan. Ej, skulle du ikke køre ikke lade ham brænde? Fucking satan!